Hej og velkommen til Friisdal Køreskoles kontrolprøve af din bil, når du kører elbil. Du er i dag for første gang fører af din bil, fordi det plejer at være kørelæreren, der fører af bilen. Men fordi du skal til køreprøve, så skal du kunne kontrollere bilen, du kører i, og det gør vi på den her video. Den første ting, vi vil gøre, er at kontrollere motorrummet. Trækker i håndtaget. Når den giver et hop, så går vi ud og åbner motorrummet. For at åbne motorrummet skal du have fingrene ind, tage fat i håndtaget og løfte op. Herefter tager du stangen og sætter over. Nu skal vi have kontrolleret vores kølervæske på bilen. Og kølervæsken, den sidder lige her. Det er det lyserøde. Det skal stå mellem minimum og maksimum. Du kan også kontrollere din sprinklervæske herude. Den sidder i beholderen herovre med det blå låg. Og sprinklervæske er det, der kommer op på forruden, når du trykker på knappen inde i bilen. Den sidste ting, du kan tjekke på en elbil herude, det er bremsevæsken. Og bremsevæsken, den sidder i den hvide beholder herovre, og her skal det også stå mellem minimum og maksimum. Ellers er der ikke noget at tjekke, for der er ingen olie på en elbil. Når du skal kontrollere lys og lygter på bilen, så er det lidt specielt på en elbil, for du må ikke røre sædet, når du starter den. Men du stikker hånden ind på siden af ratstammen, trykker for at aktivere bilen, og nu er bilen aktiv. Herefter kan du tænde for lyset. Du skal trykke på auto, og derefter vil den vise, at du er gået over på nærlys. Nu er alt lyset tændt på bilen. Vi har nu aktiveret bilen ved at tænde på startknappen, og derefter tændt for lyset. Det vil sige, at nu har vi både nærlys på, vi har nummerpladelys på, og vi har baglys på. For at kontrollere vores nærlys, der skal lyse 30 meter frem, uden at være blændende, og så skal det være asymmetrisk til højre, så skal man stille sig lige foran bilen og se, om lyset falder 1 centimeter per meter. Der, hvor lyskejlen rammer dit ben, sætter du din pegefinger. Hver gang du går et skridt tilbage, altså cirka 1 meter, skal lyskejlen falde 1 centimeter på dine bukser. Dermed ved du, at det falder 1%. Når du skal kontrollere dit bremselys på bilen, så sætter man sig ind og trykker på bremsen. Bremselyset skal være 3 gange så kraftigt som vores baglys, og der skal være 3 lygter. Samtidig med får du den sagkyndige til at stille sig bag ved bilen og kontrollere, at de 3 bremselys de virker. Bag på bilen skal vi have rødt baglys, der skal kunne ses tydeligt bagfra i 300 meters afstand. Vi skal have et bremselys, der er væsentligt kraftigere, hvor der er 3 lygter i. Så skal vi også have et nummerpladelys, der sidder hernede under, og der skal være 1 eller 2 lygter. Og de skal kunne ses på 20 meters afstand, altså du skal kunne aflæse nummerpladen på 20 meter. Derudover skal vi også have røde reflekser bagpå, der ikke må være trekantet. Vores fjernlys, det lange lys, skal lyse 100 meter op foran bilen. Og det tænder du ved at tænde for lyset, som vi gjorde før, og trykke kontakten frem. Og dermed får du den blå indikation af, at vi har fjernlys på. Vores dythorn på bilen, eller hornet, som det bliver kaldt, det skal have en klar, konstant tone. Der trykker du midt i rattet, og så har du kontrolleret det. Vores fodbremse i bilen, den skal virke første gang, vi træder. Den skal være hård, når vi træder på den med det samme. Den skal have en skridsikker overflade, og der må trykkes 2/3 ned og virke på alle 4 hjul. Vores parkeringsbremse i bilen er en mekanisk bremse, det vil sige, at det er en stang eller et kabel, der går ud til vores baghjul. I det her tilfælde er det en lille elektrisk kontakt, man aktiverer, som så aktiverer en mekanisk motor ude ved baghjulene. Når du skal kontrollere dit blinklys, dem skal der være 6 af. De skal være kraftigt orange og kan ses i sollys. Du kan enten vælge at blinke til venstre og tjekke den venstre side først, eller højre og tjekke den højre side bagefter. Du kan også vælge at trykke på vores katastrofeblink, som sidder inde i midten af bilen. En bil skal være forsynet med støddæmper på alle hjul, og det vil sige, at man selvfølgelig har 4 støddæmper på en normal bil. Det vi tjekker om lidt, det er, at afstanden mellem hjulet og bilen, det giver sig. Men det skal falde i ro med det samme. Det må give sig 1 gang, og derefter falde i ro. Vi kontrollerer sådan her. Du stiller dig op på kanten af bilen, trykker hårdt ned, og bilen falder i ro med det samme. Så ved du, de virker. I en bil må der ikke være retslør. Retslør kontrollerer man ved at sætte sig ind i bilen. Sæt bilen i D, når man har trykket på bremsen. Nu er vi i gang i vores styretøj. Herefter drejer du fra side til side, mens den sagkyndige går uden for bilen og kontrollerer, at rettets bevægelse og hjulets drejning følges ad. Så den sagkyndige skal både tjekke den venstre side og den højre side, alt efter hvad han ønsker. Husk, når du har kontrolleret slør i styretøjet, skal du altid trække håndbremsen bagefter. Der skal som minimum være 1,6 mm mønster på en bil. På det her hjul, der har vi drejet det. Det vil sige, at vi kan nemmere se ned i mønstret og se, hvor meget der er. Kom med hen og kig. Du kigger efter slidmærket. Der står TWI. Det kan også være en pil eller en lille Michelin-mand. Så tager du fingeren og kører på midten, hvor der herinde er en slidindikator, der indikerer, at når slidbanen er slidt ned til slidindikatoren, så er dækkene slidt op. Alle 4 dæk skal være ens type, altså 4 sommerdæk, 4 vinterdæk eller 4 pigdæk, og være slidt ens. Hvis du bliver bedt om at kontrollere dækmønstret på bagdækkene, så kan du ikke dreje hjulene. Der kan du tage en finger og sætte ind i mønstret og mærke, hvor slidindikatoren er, og dermed bevise, at der er mere end 1,6 mm tilbage.
Kravet til dækkene på en bil er, at de er pumpet efter fabrikantens forskrifter. De er hele og ubeskadede, det vil sige ingen revner og skader i dækkene, og der er minimum 1,6 mm mønster i dækket. Alle lygter og reflekser på en bil, de skal være hele og ubeskadiget. Det vil sige, at der må ikke være fugt i dem, der må ikke være revner, der må ikke være skader. Det gælder forlygter, det gælder baglygter, og det gælder blinklyslygter. Når du skal tjekke sprinklervæsken, så trykker du på armen til højre for rattet og trækker den ind mod dig selv, til der kommer sprinklervæske op.